Vi skal have rødt. Ja. Ja, HC blev ikke hængende. Det så også lidt kedeligt ud, de der lidt større. Men jeg ved sgu ikke rigtigt, hvordan det er deroppe. Nej, altså, de skyer der burde kunne give et eller andet, men jeg ved ikke, om vi kan nå ud til dem, der kommer derude, og vi lige skal trække dem. Det er mega godt. Hvor blev 21'erne af? Det første, der skete, efter jeg startede, det var, at min PNA faldt ned, ikke? Ah! Ja, den skal falde rigtig godt fast. Men så opdager jeg lige bagefter, så siger det, så står sådan et stykke ud. Au. Det er altså på trods af, at jeg har fast noget, at jeg var